complete the game. Er jeg i stand til at fuldføre spillet? Jeg ragequitter jo tit. Nogle gange så tager jeg en pause for at gå ned ad GOG. Andre gange så går jeg ned til over konen og slukker Xboxen. Og jeg tror godt, jeg kan complete. Jeg kan godt complete, ja. Score 2 goals. Okay, så hvis jeg har scoret 1 mål, så skal jeg score 1 mere. Og så bliver det til 3, 2. Og så... Det kan jeg godt. Ja, det kan jeg godt. Passing percentage of at least 60%. Men jeg ego-tripper jo og spiller aldrig pukken, så hvis man aldrig spiller, så har man vel aldrig lavet en fejlspilning. Det kan jeg også godt, ja. Okay, vi er begge to lidt gule i det. Det bliver lidt forvirrende, men lad os se her, om ikke Johnny to the Jesus. Johnny to the Jesus. Dommeren kører i vejen på hans lille små scooterskotter, men Johnny, han er der med det samme. Vi skal lige skifte spiller her. Og så skal der straffes nogle spillere. Ray, jeg tror bare, jeg hitter ham der for psykopat meget. Jeg ramte ikke. Okay. Oj, det var ellers lidt meget åbent, det der. Kom nu. Oj, den er helt inde ved buret, mand. Hvad i alverden var det der? Ryan Van Straelen. Okay, more like Ryan Fan of My Galen. Hvad fanden vil han? Dumme kogekone. Okay, vi er bagud nu lidt, men alt er stadigvæk godt. Vi holder humøret højt. Hvad? Så bare fordi jeg giver ham noget en kæp der, så er der... what bliver jeg udvist for det der? Ej, det er fandme facent. Altså, skulle ishockeyspillere ikke forestille sig at være sådan nogle mandemænd, der bare ikke er bange for noget? Altså, så bare fordi jeg giver ham lidt kæp. Jeg kan ikke komme og sige, at han ikke har prøvet at få en solid kæp før. Så nu spiller jeg undertal. Den næste stykke tid, den er rigtig pis, mand. Første periode taber vi 0-1. Vi skal stadigvæk score 2 mål. Jamen, det er godt nok lidt irriterende der. Der. No, God! No, God, please, no! No! Hvad fanden i helvede var det? Det ved jeg slet ikke, hvad det var, det der. Jeg tror i hvert fald ikke, der er noget med hockey at gøre. Jeg ved ikke, hvad helvede det der var. Jeg tror, han så dobbelt eller et eller andet. Ej, og han får en helt syg friløber her. Og min målmand, Katting. Min goalie, klar på ting. Vigtigt, nu går det eddermame hurtigt den anden vej. Åh, han finder ham. Helt op på den anden side. No, excuse me, moi. Hvad fanden? Ja tak. Der. Tænd den. Der, så kører vi. Ja, så kører jeg bare på. Der. Oh! Oh my Jesus. Det var et sindssygt mål. Det er John Marino. Han ligner en konfirmand på 12. Altså, hvad i alverden sker der for det? Hvordan kan han være så ung? Men prøv lige at se helt herudefra. Woo, over i det fjerne hjørne. Okay. Goalien, no chance. Goalien, prøv at se hans navn. Thoat. Altså, hvad er det? Er det en eller anden off-brand version af en terapeut, eller hvad? Thoat, hvad fanden er han? Og se der. Easy. Folk elsker det. Jeg laver en pirouette for lige at fejre. 50% done med en af målene, som er at score 2 mål. Alrighty, boys, alrighty. Og de er endda i overtal. De kører stadigvæk powerplay på os. Men det er som om, vi ikke er mærket af det. Det er som om, vi bare bliver ved med at være bedst på den her is. Hvad fanden var det der nu, mand? Godt taget. Videre med den. Alright. Alrighty. Der, ja. Og så skal den hen der. Og så skal den klappes. Ui, det var fandme mig tæt på det der, mand. That is what I mean with the things I say. It was the close. Hvorfor ikke bare lige prøve den? Jeg ved ikke, hvad der sker her, vi står skovler. Alright. Oh my Jesus Christ. That's one good hockey player. Hvorfor ikke prøve den? Oish. Det var eddermame tæt på det der. Det skider jeg på. Det var alt for tæt på. Jeg tror eddermame, de er nervøse derinde. Endnu et skud. Endnu en chance. Jeg tror, at vi kan få presset ham der lidt. Det kan vi. Kan vi få den også? Det kan vi. Den er risky business. Ej, det er noget lort der. Nu kommer vi til at få den kontra. Vi jorder bare ham dernede. Altså, han er afgået ved døden. Glem ham. Okay. Ja, vej rundt. Ui. Nej. Det må ikke ske. Oh my Jesus Christ. For satan. 12 sekunder. Det er det sidste angreb i kampen. Det er kampens sidste angreb, det her. Og jeg sender den. Af helvede til det, hvad jeg gør.
Nej, så er der overtid, hvor man er en mand mere på banen. Det er rigtigt. Der er først overtid, og så er der shootout. Okay, så det tæller vel egentlig også for et mål at score her i overtiden. Okay, det kunne faktisk godt være lidt frækt. Kan vi gøre det nu allerede? Hvorfor ikke? Ja. Åh, op. Ja, tak. Ah, det er en dårlig afslutning. Får den ind der? Ja, tak. Ej, den får den. Åh. Okay, den er fræk. Den er fræk. Der. Ui! Oh, one-timer goal. Slapper den ind nærmest fra midten. Wow. Jeg får achievements left and right, fordi jeg smadrer vandflasker af målet og det ene og det andet. That's a beauty. Jeg er som en fisker ude på havet, der lige har fundet, altså fanget en kæmpe tunfisk. That's a beauty. That's a big croc. Kæft, det er lækkert, mand. Den skal vi altså have, den der. Ikke bare én gang, men fra alle vinkler, i alle huller og kanter. Og prøv at se her. Det er rigtig lækkert. Det er rigtig lækkert. Altså, det der, det er highlights. Det er slet ikke mit mål. Okay, got it. Jeg skal altså lige bede om den her. Der kommer spilningen ud, ikke også? Og så her første gang, der klapper han bare til den, som om det var en fed røv, der bare skulle have noget smæk. Der. One time slap. Målmanden, han fatter ikke, hvad der foregår. Hans vandflaske er ved at flyve ud til publikum. Målmanden, han er sådan lidt... fordi han går helt retardo mode, fordi han fatter ikke en skid. Men prøv at se her. One time, one slap, one goal. You only get one shot. Do not miss a chance to blow, boys Larsen, if you get it. Det er bare lige mange, det er bare falsk. Sidney Crosby. Ham gad jeg satme godt her, mand, fra Penguins. Jeg har faktisk en trøje med ham. Jeg har en Penguins trøje med ham der på ryggen. Altså, han er en rigtig lækker mandemand. Han koster altså by now 18.000. Vi har 1.700 lige nu, så der er et stykke vej derop. Det vil jeg da gerne indrømme. Der er lige et stykke vej derop. Men jeg tænker, det er ham, vi sparer op til. Det kan vi sagtens lige gøre. 10.000 skal vi have, vi godt og vel. Det gør vi bare. Game number 2. Time to get those coins, baby. Okay, okay, okay. Lidt frækt. Hvordan er det, jeg bliver ved med? Hvad sker der her? Det er dødsensfarligt. Vi rammer nogle stolper og noget lækkert. Jeg kan slet ikke se, hvor pukken er. Men jeg er, hvad der rimer på pølseparty. Dødsensfarligt. Allerede skud, hvor den rammer stængerne. Det er lidt frækt. Så lad os se her, hvad vi kan gøre. Jeg tænker, så der. Sender den tilbage. Sender den ind. Igen. Der. Flere skud. Der. Ah, det er sat med tæt på, man. Skærmbilledet blev gemt. Det var vist lige et misklik af dimensioner. Men det må vi jo så lige leve med. Lad os se, om vi kan få Europa den tilbage. Det kan vi. Hurtigt. Anden vej. Anden vej. Ja. Ja, der. Oj. Klapper den. Der. Oj. Ja, så frækt det her gang i der. Altså, det... Ja, jeg presser dem, altså, inden ved det mål er i fandme... I ude af skide, mand. Jeg forstår dem. Det er farligt. Og først... Den ramte jeg ikke lige, den der. Fair nok. Der. Oj. Over igen. Der. Ej, det var helt elendigt, det der. Det vil jeg gerne ender om. Sender den derovre. Sender den tilbage. Sender den herover, og så skal den være der. One time. Helt ud fra midten. Ja, han griber den altså ud der. Godt taget. Det var ellers... No way, skuj. Alrighty. Prøv at se, som jeg leger med ham. Prøv at se, som jeg bare lige får det til at se nemt ud her. Ja, så skal den klappes. Oj. Så skal den ind over. Oj. Den var sat med tæt på at snige sig ind. Som man siger. Altså, uden hun havde opdaget det. Eller de havde opdaget det, mener jeg. Oj. Igen kæmpe redning fra målmanden. Ja. Ja. Nej. Jo. Måske. Hallo. Hvad fanden sker der? Bold ham der. Tag den der. Så har vi en generobring. Spiller den der over i den anden side. Åh, den bliver måske lige lidt lang. Nej, det er fint nok, Så har vi manden, der rykket. Ja, så har vi manden, der rykket. Hvorfor ikke? Ja. Ah, den bliver alt for meget til siden. Det er mig. Men der har vi mand. Ja, tak! One time ago! Det var lækkert, man. Det var lækkert. Den bliver sendt ind over, og det er Jason Suck on these nips, som altså lige smækker den ind. Rigtig lækkert. Sidder med en lækker spilling helt ind over, så står han lige ved hjørnestolpen der. Rigtig fejt. Armskøjteprinsessen kan de ikke stoppe, uanset hvad de gør. Prøv at se, han kommer helt snigende herovre. Whoop. Ingen chance for goal in. Der, de spiller uden målmand. De er virkelig, virkelig aggressive. Men det betyder også, hvis vi får sendt en mand afsted, ikke også? Så er der easy goals til papa. Vi får face-offen. Stænder den op. Har vi en mand derop. Hvis vi når den her. Indover. Ja, tak! Goal! Det er lækkert, mand. De satser hele butikken.
Og Johnny, han A-bomber hele butikken. Jeg nukker det sønder og sammen. Der er ikke nogen butik længere. Sådan er det bare. Rigtig lækker. Jeg troede faktisk ikke, han ville få den ham, da jeg sendte den ind over til. Men det er faktisk lige... Er det deres egen spiller, der faktisk løber ind i den, eller hvad? Jeg synes, det ser lidt rodet ud, det der. Kan vi få den fra en til vinkel her? Jeg synes, det ser lidt sketchy ud. Arh, vi når ikke se det. Jeg har sådan lidt... Jeg havde lidt mistanke om, om det faktisk var deres spiller, med hans store fede støvler, der bare selv lossede den ind. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.